FC for indsatsen og kampen her i dag. Og Allan Hansen vil nu også først overrække medaljer til spillerne og derefter pokalen til Danmarks bedste pokalhold i år. Vinderen af debutpokalen 2012-2013, Esbjerg FB. Og der bliver altså lige overrækket medaljer til spillerne. Og så skal pokalen jo også til sidst overrækkes til anføreren. Og udbud til lytterne får I lejlighed til at hilse på spillerne, der vil tage en tur rundt om banen med pokalen, når de har modtaget deres medaljer. Vi kan desuden også lige minde om, at du kan få lov til at fejre Esbjerg og sejren her i DBU-pokalfinalen sammen med DBU-ture.